Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode af min Road to Glory. Jeg får en border. No way! Danny! I just got man of the match. One front, 86! 86 one front, skønt! Okay, så er jeg blevet færdig med at lave den 82-85 k-pakke. Sidste gang fik jeg one front, forhåbentlig kan jeg godt få noget godt ud af den her. Come on EA, kan vi godt få noget godt ud af den her? EA, kan vi godt få noget godt ud af den her? Nej, det gør vi så ikke. Okay, vi får ikke engang border. Skønt. Okay, Belarabi. Skønt at se. Hej, ja, så er jeg tilbage. Lige lynhurtigt. Jeg er blevet færdig med at lave. Forhåbentlig er jeg blevet færdig. Yep. Det er jeg nemlig. Undskyld lige hurtigt, det er bare min høretelefon, der er lidt generende lige nu. Tak for det, for en gang skyld. Jeg er endelig blevet færdig med den her ugentlige ting. Alfa er jeg blevet færdig med ham. Så for en gang skyld har jeg også fået ham. Det var næsten sindssygt, hvordan jeg skulle bare kæmpe for den. Alt jeg mangler på nu er den her jubilæum der. Vinde 9-9 sæsonkampe, men det kan jeg sagtens klare. Men vigtigere endnu, jeg er endelig blevet færdig med... fod 11. Hvad er du for en? Nej, det er ikke rigtigt, det er, jeg vil sige personligt. Vi får en premium guldpakke, men ellers det, vi får os en, måske på det liv, der ryger Coleman herovre. Vi får Harry Arthur her, og vi får officielt nu, ingen vej tilbage, 90 Wayne Rooney. Det kort ser, jeg må indrømme, det kort ser rigtig godt ud af det punkt, plus han kan linke med så mange andre spillere. Så alt jeg mangler bare nu, er måske Schweinsteiger at lave, hvis jeg overhovedet vil lave ham. Men inden vi gør det, jeg vil lige åbne min 7,5 k-pak. Wow. Jeg får alligevel ikke noget godt i dem, så... jeg får en border, come on. Okay. Hvis en 83 eller 84, så spansk målmand. Ja, Casillas. Man ved bare, det aldrig er det her, man ved det bare. Altså, jeg bliver aldrig hyped over det der, fordi det er sådan helt, okay. Lad os se, de er tradable. Ja, det er. Okay, de her tre bliver kviksolgt. Jeg kunne godt putte Casillas og resten af dem til min trup. Kunne godt lave en 82 plus SBC. Kan lige så godt have fjernet alle dem her syv spillere, jeg har fået solgt. Marcelo, De Gea, Bailey, Matic, Robinson, Infomtar og Smelter. Grunden til, at jeg solgte dem er, fordi... Jeg lavede mig et nyt hold igen, fordi af selv og det her har jeg fået de her spillere her, Boateng, Vidal og Alaba. Horn er en mål, men jeg er meget... Jeg ved ikke, hvad det er med ham, men der er et par kampe, hvor han har været fantastisk god, og jeg... Han har været fantastisk god i et par kampe, men også nogle kampe, hvor han har været forfærdelig. Det er næsten latterligt at se på. Så jeg kunne godt gå tilbage til ham der før, men... Eneste problem er nu... Siden han er 84 rated, går han for det der 10.000... Okay, 86.000, sådan på grund af SBC'erne. Jeg kommer til at sælge Valencia. Men her har vi det spil, jeg gerne vil have i det hurtigt. Wayne Rooney Foot Birthday. Og han vil stadig godt kunne passe ind, fordi han kommer ikke til at miste noget chemistry. Er der overhovedet nogen andre måder, jeg kan gøre det for at blive lidt bedre på? Jeg er rent for ikke længere det der stærke link fra jeg er rigtig her, der skal jo give chemistry til. Og jeg kan ikke starte Firmino her, fordi så er det jo bare at Firmino og Rooney, ja. Så det skal være på den her måde. Jeg ville gerne have Rooney som min cam, og så kunne jeg godt have startet med en anden angriber, men det eneste problem er, jeg kan ikke rigtig se, hvordan ellers jeg kan gøre det. Men lige nu vil jeg gerne putte det her kort på Wayne Rooney lige hurtigt. Eller jeg venter med det. Ja, så det var det. Okay, jeg ville have lavet... Jeg har købt nogle nye spillere. Jeg har købt David Alaba. Jeg har købt nogle nye spillere. Jeg har også købt Nacho Fernandes og Rico. Jeg har prøvet at beholde Horn igen, og forværlig Horn er ikke en rigtig målmand for mig. Så ja, forhåbentlig kan vi godt få noget... Lad os se, er der ellers nogle spillere egentlig, vi godt kan lave nogle opgraderinger?
Fordi jeg kunne godt finde på at lave en 82-85 og så en 84-87. Ja, siden du har fået Bellarabi, jo. Ved du hvad, jeg kommer straks bagefter at lave den 84-87 SBC. Okay, så er jeg blevet færdig i en episode med det her. Jeg viser lige hurtigt i den pakke her, og jeg viser også lige hurtigt, den har kostet mig sådan 15k, jeg viser også lige hurtigt, mit hold, eller jeg allerede viser det. Jeg viser også lige hurtigt, hvor langt jeg er nået i weekendliga. Jeg har 8 kampe tilbage, og jeg har vundet 18. Jeg tror, jeg vil prøve at se, hvis jeg godt kan vinde op til 21, for lige nu, jeg er ikke så meget fokuseret efter det helt store. Så ja, jeg viser også lige hurtigt, hvad det er, jeg har fået solgt. Jeg har fået solgt Valencia, Casillas er vel at få solgt. Vidal er for solgt, Alaba ja, fordi jeg troede, jeg skulle lave nyt hold, og så skulle jeg Alaba igen. Borting synes jeg bare ikke er det værd. Så forhåbentlig kan vi godt få en god spiller fra 84-87, fordi jeg har prøvet den der to. Come on, yeah, kan vi godt få noget godt. Det bliver en almindelig. Det bliver en almindelig rare guld. Kan det være en god spiller, vi kan ende det helt på? Oh, okay, Kyle Walker, det tager jeg. Ikke dårligt. En untradeable 84 Walker. Det eneste problemer nu. Walker en spiller, jeg godt kunne finde på at putte ind i holdet igen. Jeg vil prøve at lave lidt om på holdene og se, hvordan det er. Fordi for at være det, Juanfran lavede et godt stykke arbejde. Selvom han gør det godt, jeg ved ikke rigtig, om han er den rigtige spiller til mig. Plus, han giver mig det her problem med linket med Nacho. Plus, Walker vil jeg sige, gør en godt nok stykke arbejde til, at jeg kan putte ham ind alligevel. Okay, lad mig lige se. Her har vi om Walker. Ja, jeg tror, jeg vil hellere lave om. Jeg tror, jeg laver om på det hold, fordi jeg føler mig bare ikke sikker med det hold lige nu. Lad os se, vi skal sælge ham for 9,5. Og så sælger jeg også lige hurtigt Rico bagefter. There we go. Jeg sælger ham for meget lave priser, fordi hvorfor ikke? Og så vil jeg putte 2 nye spillere ind lige hurtigt. Så ja, det var alt for nu. Jeg finder ud af, hvor langt jeg er nået i min weekend ligger til slut. Men mindre min spiller allerede blev solgt. Det er det. Fanatisk blev solgt. Jeg mangler bare Rico for solgt. Men ja, jeg håber, at den her video vil sidde og like. Subscribe til kanalen her, så man får en rigtig god dag.